come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Endnu en gang er det ikke min verden, det drejer sig om. Det drejer sig som altid om min gæstverden. Min gæst i dag, han er Elvis-fan med stort F, og så er han ansat på Memphis Mansion som sales manager. Hans navn er René Ottesen, og velkommen til. Tak skal du have. Og når jeg siger, at du er Elvis-fan med stort F, er det så rigtigt, eller er det mig, der overdriver? Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Hvordan startede din interesse for Elvis? Mors pladesamling. Stille og roligt. Blandt andet, der var jo alt muligt andet i den samling. Og så en skolekammerat. Vi kom til at tale om Elvis. Og fandt ud af, at det havde vi som fælles reference. Så begyndte vi at tage rundt i Danmark, når der var udstillinger eller messer, eller når Henrik Knudsen lavede noget. Og så blev det jo mere og mere. Og begyndte at være der i hverdagen også. Man begyndte at købe sagerne, og så det var sådan i skoletiden, det gik i gang. Ja, nu er du en ung mand. Elvis var jo død, dengang du begyndte at interessere dig for ham. Ja, jeg var 4 år, da han døde, så det husker jeg jo ikke noget om. Det kan kun være det, man er, der har været spillet i radioen, man måske kan huske lidt af, eller tror, man kan huske. Men det var først lidt senere, cirka 10 år senere, jo, at man begyndte sådan at rigtig interessere sig for det. Hvad var den første sang, som du sådan husker, som skillede sig ud af Elvis-sangen? Heartbreak Hotel. Hvorfor? Jeg synes, den er så powerful. Det er et stille nummer, men den har så meget power, og den har det hele. God tekst. Og så det blev sådan det første nummer, jeg hoppede på. Altså en sang om en mand, der går selvmord på et hotel i Florida. Det kunne jeg jo, det vidste jeg jo ikke noget om dengang. Det kunne jeg ikke forstå, simpelthen. Og det er stadigvæk i dag min favorit, hvis jeg skal tvinges til at vælge et nummer med Elvis. Ja. Det er også et rigtig godt nummer i hvert fald. Ja. Det her Elvis-univers ender jo så ud i, at du faktisk mange år senere går hen og bliver ansat her på Memphis Mansion som sales manager, ja, hvor du står for butikken og billetsalg og alle mulige andre forskellige ting. Altså. Hvordan er det at kunne kombinere sin interesse, skråstreg hobby, med et job? Skønt. Det kan ikke blive bedre, hvis du både kan dyrke din hobby og være på arbejde og få penge for det samtidig. Det er jo skønt. Det begyndte faktisk for en del år siden, hvor Henrik Knudsen havde museet. Og Henrik Knudsen, det er ham, der ejer. Det er ejeren af Graceland. Ja. En dag, jeg var på besøg, bare kiggede lidt i butikken, så sagde han, jeg skal lige til et hurtigt møde. Kan du ikke lige kigge efter butikken? Jeg synes, det var fantastisk, han ville spørge om det. Og han kom igen og sagde tak, og så var jeg der en anden gang, og jeg kom ind og fik lov at lige holde øje med butikken. Og en dag så ringede han og sagde, kunne du ikke tænke dig at komme op og hjælpe en gang imellem? Og så kom jeg op og hjalp, når jeg ikke skulle på arbejde. Så stod jeg simpelthen og passede butikken og tog telefonen og kom ind i sådan lidt bag kulisserne også. Og det blev ved med at være interessant. Og så er der jo bonus ved det. Det er, så møder man jo alle de her, der har arbejdet med Elvis. Så det altså var hans musik og hans kollegaer. Ja, det synes jeg var fantastisk. Men de kom jo ikke og handlede, vel? En gang imellem, de kunne godt finde på at købe noget alligevel. Det kunne de godt. Ja. Men sig mig en ting, René. Det kræves vel også, at man er fan for at kunne stå og rådgive folk om noget så specielt som Elvis-produkter. Ja. Det gør jeg jo dagen lang. Der er mange, der ringer og skriver mails. Og det kan være om hvilken plade et bestemt nummer er på, eller om det var rigtigt, at han havde blå øjne, eller om han er det rigtigt? Havde han blå øjne? Han havde blå øjne. Det havde han. Jeg vil lige nævne, når du ser 1968-showet, det hedder Comeback Special, der ser det ud, som om han har brune øjne. Men det er simpelthen de bånd, der er optaget på. Der var ringe kvalitet. Så han havde blå øjne. Og det kunne være sådan nogle ting, som folk lige undrer sig over. Og så ringer de, og så er det jo mange gange mig, der har røret. Hvor finder du de informationer, Henrik? Selvfølgelig spørger dem, der har været tæt på ham. Lige nok til det med øjnene, det var faktisk Priscilla. Jeg tog chancen og sendte en mail til. Og så svarede hun sørme. Det var også med armen op og hurra, ikke? Hvad i kontakt med hende? Men ellers så er det spørger de der kendte hans venner, når de er her.
Og Priscilla, det er jo hans ekskone. Det er ekskone, ja. Ja. Men for at komme en lille smule tilbage i tiden, for vi skal snakke lidt omkring det her Elvis om lidt igen, og vi skal snakke lidt om alle de her produkter, som du er inde over. Jeg har bedt dig om at tage et par eksempler med på de ting, som folk i dag interesserer sig rigtig meget for. Ja. En ting var, at du var rundt og lyttede til Elvis fra din mors pladesamling, da du var knægt, og begyndte at interessere dig for det. Hvad vej valgte du selv at tage uddannelse, og havde du selv interesse for musik, sådan med at spille det måske? Nej, jeg har været roadie, kan man sige, for noget lokalt orkester, men at selv tage gitaren, det blev sgu ikke til noget. De gange, jeg prøvede, så blev det sådan noget amatør. Så det skåner jeg mine venner for. Jeg vil hellere høre på det og læse om det, og musik generelt, ja. Nu siger du roadie. Der er mange, der måske ikke ved, hvad en roadie er. Hvad laver en roadie? Ham, der laver alt det kedelige, og får lov at slæbe gearet, simpelthen. Men altså, nu er vi også tilbage i slut 80'erne, og dengang vi alle sammen skulle være langhårede og spille noget rock. Så det var nogle lokale orkester, der ikke kom ret meget længere end at udgive nogle kassettebånd. Men jeg synes, det var fantastisk spændende at være med i det univers, ikke? At være med bag scenen, og det synes jeg var sjovt. Og det er jo meget godt, at nogle lokale orkester kan få deres egen roadie med ud. Ja, det var rigtig godt. Men hvad uddannelse tog du selv, René? Dine forældre krævede vel nok, at det går ikke, du bare render rundt og er Elvis-fan. Nej, du må også lige tænke på at få en uddannelse. Ja. Det var sådan set folkeskolen, jeg gjorde færdig og begyndte på EFG, som det hed. Teknisk skole. Men det droppede jeg ud af efter et halvt år. Hvorfor? Det var ikke det, som jeg havde regnet med. Jeg gik ind, jeg ville være grafiker. Men jeg synes ikke, jeg lærte noget ved det. Og så havde mine bedsteforældre en plastikfabrik. En plastikfabrik? Ja, lavede alt muligt mærkeligt plastik, og der fik jeg så job. Og så en af kunderne der, han manglede en fejedreng til nogle udstillinger. Han svirmelade og spurgte, om jeg ikke kunne komme med ud en gang imellem. Og så kom jeg ud og var fejedreng i 89, tror jeg, første gang. Og ham var jeg ved, så han gik på pension. Så ja, det var tæt på 25 år, jeg nåede ved ham. Fantastisk. Ja. Og der var du ude og stille op forskellige steder, og ja, med på messer og hvad der selv der skal til. Ja, og det var det var for alle slags firmaer. Det kunne være fødevarebranchen eller landbruget eller noget andet. Og så lavede vi deres udstillinger og messer rundt i hele verden faktisk. Jeg var så kun med rundt i Europa, men det var jo fantastisk, og så kunne leve af det også. Ja. Så lige pludselig så regner man sammen, man har boet halvanden år i Paris og 2 år i Køln og et år i Bruxelles, altså. Så man har alligevel været rundt og opleve nogle ting. Så. Ja, det er jo lang tid at bo et sted, når man arbejder, ikke? Altså, og så skulle skifte. Det gør i hvert fald, at du sandsynligvis ikke rigtig har kunne stifte familie og få børn. Det har de ikke ville være med på, kan regne ud. Nej, det blev det så ikke noget til. Men det er jo sådan, som det går. Det er jeg da godt tilfreds med nu. For sådan et arbejde her på Memphis Mansion, det holder jo ikke, når man får fri. Så skal man lige på nettet, man skal lige høre det nyeste, og finde det nyeste, og se det nyeste, og skrive om det nyeste. Det er sådan 24-7 ting. Ja. Det er det, der hedder interessetimer. Det er interessetimer. Ja. Men du overvejede ikke sådan, da du havde boet i Paris, som er en stor by, eller i nogle af de andre byer, og sagde, det her, det er, jeg skal bo fremover, jeg skal sgu ikke tilbage til Danmark. Lige nu også i Paris har jeg tænkt på det, for det er en fantastisk by. Der er jo mange store byer i Danmark, men det kan jo slet ikke sammenlignes med en by som Paris eller Berlin, for den sags skyld. Og det er spændende, men jeg er ikke lige så stiv i fransk. Og man skal jo nok helst kunne fransk, så man skulle bo og arbejde der fast. Men det kan man jo lære, jo. Det kunne man, men det var ikke i kortene, for den kære Henrik Knudsen, han kom i vejen. Så han tilbød dig ganske enkelt jobbet her? Ja. Jeg havde været der, som jeg fortalte, at jeg var i den gamle butik og hjalp til. Og så skildes vores veje ad, og så på et tidspunkt så ringer han, da det her det står, og spørger, om jeg kunne tænke mig at komme tilbage. Og jo, vi får en god slud, og så siger han, det vil jeg da gerne. Det kunne da være sjovt at prøve igen, for det er en spændende verden. Man kan sige, der er jo heller ikke så, altså hvis man kigger på det som sådan, så er det egentlig også begrænset med at finde kvalificeret
medarbejdere til lige nøjagtigt sådan en stilling, fordi at man kan selvfølgelig altid ansætte folk til at tage sig af det, men det må jo kræve, at man har en vis viden og har dyrket det som fan måske selv, for at kunne tilfredsstille de mest kritiske kunder, som jo oftest er fansene, der har adskillige spørgsmål og egentlig også hurtigt kan sætte ind til vægs, hvis ikke man husker rigtigt. Ikke? Det bliver jeg da også, at folk ringer og siger, at den nye boks, der er kommet, og så har jeg ikke engang hørt om det. De har læst om det et sted på nettet. Dem skal man så også kunne klare at få kørt igennem. Men man kunne sige, at i bund og grund, så er jeg jo kasseassistent. Det er mig, der tager mig billetsalget og forvalter tingene i butikken. Og det kunne alle jo gøre. Men når man ikke har interessen, så er det en svær stilling at have. Fordi alle kan ikke gøre det. En ting er at slå tingene på kasseret, det kan alle selvfølgelig gøre. Ja. Men det med at have en viden om hver enkelt produkt og have en interesse for det, det er jo det, der er det store krav. Helt sikkert, at kunderne, de synes det også, det er dejligt, når de spørger på et nummer, eller, og så peger du bare og siger, at det er det der album, og den bliver lavet i det år, og der er 5 tekster, mange, mange forskellige informationer. Men hvordan ser din egen samling ud, René? Den er nok ikke, som folk vil tro. Den er ikke super stor. Jeg har sådan taget det, jeg lige nok det synes var fedt. Jeg er ikke den, der samler på alt. Så hvis der lige er en enkelt, der var en fantastisk koncert, der jeg synes, der er rigtig, rigtig fed, så er det den, jeg tager. Men min samling er absolut ikke komplet. Og du har heller ingen hensigt med, den skal være komplet? Det kunne jeg godt tænke mig, men når jeg ved, hvor meget der er udgivet med Elvis, både officielt og uofficielt, så er det næsten uoverskueligt. Det er altså livstidsprojekt at anskaffe sig alt. Og man vil ikke have tid til at sidde og lytte det igennem alligevel. Det tror jeg ikke. I hvert fald ikke, hvis man tager koncerterne med. Det er jo dem, der kommer til at fylde i det. Ikke? Ja. Fordi hvis vi kigger på de officielle indspilninger i studiet, så er det jo alligevel lidt til at overskue. Ikke? Så, hvad er der optaget? 800 sange? Eller 830, tror jeg, det er med til. Så er det til at overskue sådan nogenlunde. Hvis man begynder at tage koncerterne med, og alle de forskellige udgaver af hver sang. Ja, lige nøjagtigt, fordi der er jo rigtig mange, mange koncerter. Bare på CD i dag, uofficielt, tror jeg, der er kommet omkring 1100. Så det er jo helt vildt. Han var meget produktiv, Elvis, vil jeg sige. Hvor mange koncerter er egentlig optaget? Ved du noget om det? Var det 1150 koncerter, han nåede at lave fra 69 til 77 cirka? De fleste blev optaget af nogle publikummer, der havde snedet sig ind med en båndoptager. Men professionelt mener det omkring 250, der blev optaget. Via mixerpulten? Ja. Hvor mange bliver optaget af fans? Altså, er alle koncerter med Elvis optaget? Eller er det ikke alle. Det er sjældent, jeg falder over en, der ikke er. De fleste er, eller en del af koncerterne er. Men man kan også sige, at i 70'erne, der var rigtig mange koncerterne ens. Det blev simpelthen som et 8-4 job for Elvis. Det er jo meget ens. Der skete ikke meget fra den ene koncert til den anden, og de samme ting, der blev sagt, og de samme numre, der blev spillet. Og så lige en gang imellem, så hævde han et S ud af ærmet. Det var altså ikke hver koncert, han gjorde det på. Men altså, det er jo, man kan også sige, den måde, han turnerede på, fra den ene stat til den næste, så er der ingen grund til at lave om på noget, der fungerer. Så jeg tror, det er jo derfor, de lavede et show, og så tager vi rundt med det i 4 måneder. Ja. Men han ændrede vel heller ikke så meget fra år til år, vel, til trods for, at han vendte tilbage til de samme byer? Nej, der man kan jo se, hver år, når han skulle i gang med en ny turné, så er der kommet nye numre med. Han prøvede også nogle numre for at mærke, om publikum kunne lide dem. Han har endda prøvet at lave en koncert, hvor de fleste af numrene var nye, men han synes personligt ikke, at han fik den respons, de skulle have. Så næste dag var han tilbage til den vante. Ja. Så en ting, vi snakker om her, det er selvfølgelig CD'erne og det, der er udgivet der. Hvad er det, som publikum, altså hvis vi kigger på den almindelige, der kommer mange almindelige mennesker her på Memphis Mansion, og skal se huset, eller skal have noget at spise, så går de ind og kigger. Hvad er det, de falder for i butikken? Hvad køber de med sig hjem som en souvenir? Eller hvad spørger de på? Mange gange så er det jo en slags top 20, lige det bedste. Altså de kendte dummer. Men så prøver jeg at forklare dem, at Elvis har lavet alle de her mange fantastiske album. Og en af tingene har jeg faktisk taget med herned. Det er en lille bog. Hvor der er ikke meget bog i, fordi den er faktisk fyldt med CD'er. Og den der, den kom oprindeligt med 5 CD'er i. Den er også ude som vinyl. Det har en stor boks, der ser næsten lige ud. Ja, du har nemlig originalen, så det der det er den nye udgave af den. Men indholdet er det samme.
Men på den kan man blandt andet få Elvis' allerførste indspilning, som han går ind i 1953 og laver for $4 og tager den med under armen. Og hvad hedder den? My Happiness. Den blev solgt sidste januar. Jeg mener, den endte på $300,000 for originalen. Men den er altså med derpå. Og så er der ellers komplet minus et enkelt nummer, vil jeg tro, fra 50'erne. Og det er den, I sælger flest af til almindelige fans, eller folk, der bare lige vil kende lidt til. Når folk finder ud af 50'er-boksen, ikke? Ja. Der er også lavet en 60'er-boks og en 70'er-boks, så man kan vælge det årti, man er til. Rock- og rullårene, de popårene, eller de følsomme år. Hvad er det mest solgt? Er det 50'erne? Det er 50'erne, fordi det er der gennembruddet er, det der, han ændrer det, som folk, de hører det simpelthen. Der var jo ikke noget før Elvis, der var decideret at lave til et ung publikum. Da Elvis slår igennem og åbner dørene for det her rock and roll, så får teenagerne lige pludselig deres egne, de kan være fan af. Og de numre, de har en slagkraft og lyder så friske i dag. De kunne være lavet i dag, ikke? Numre som Hound Dog og That's All Right Mama, hvad ved jeg. Og så var han selvfølgelig en ung fyr, ikke? Han så pænt fyr, og man kan sige, Bill Haley havde måske svært. Det kunne godt være, han sang på sangen først. Men det kunne godt være, han havde lidt svært, selvom han havde sin flotte krølle heroppe. Og altså, Elvis, han var den pæne af de drenge der. Ja. Så kom Jerry Lee Lewis lige i kølvandet, men han var jo frækkert, havde han sagt. Ikke? Han var sådan lidt ureagerlig. Yes. Det var ham som de piger, der godt kunne lide de her fyre, der ikke var til at håndtere fald for. Ikke? Nemlig. Man kan jo sige, han er måske lige året efter Elvis hele vejen igennem karrieren. Ja. Men ellers har hans historie også nogenlunde den samme som Elvis' og fuldt lidt af den samme stil. Han dør så ikke i 77, han er jo i fuld vigør stadigvæk, giver koncerter. Selvom han er 80. Højst sandsynligt i dag er han ude at spille et eller andet sted, ja. Og man skulle have troet med det liv, han har ført, at han var en af dem, der faldt fra først. Altså, hans krop, den har taget mere end Elvis. Det vil jeg næsten våge påstå. Han har virkelig taget for sig af retterne. Ja. Og så vil jeg lige nævne, at han havde samme læge, som Elvis havde. Dr. Nick, som han blev kaldt. Ham, der var meget rundholdet med at dele piller ud. Var han det? Ja. Han blev faktisk dømt i start 80'erne til at have overmedicineret Elvis. Han blev også dømt for at overmedicinere Jerry Lewis. Endda sig selv, en hel række andre kendtiser, og endda hans egen datter. Så han fik taget retten til at være læge, simpelthen. Han er lige død i år selv. Men han er også en, der har fået skyld for, at han måske var medvirkende til at slå Elvis ihjel. Jeg tror mere, han var en, der prøvede at holde Elvis i live ved at give ham placebo-medicin. Men det fandt Elvis jo hurtigt ud af. Han var ikke helt tabt bag i morgen. Han var faktisk temmelig intelligent. Det er der mange, der ikke er klar over i hvert fald. Ja. Men hvis vi så kigger på at de hardcore Elvis-fans, når de ringer til dig, eller skriver til dig, eller kommer ind her i shoppen på Elvis Mansion, hvad er det så, at der er hottest for dem? Hvad er det, de samler på i dag? Og man kan sige, publikum, der kommer, det skal vi lige tage færdigt først, publikum, der kommer og køber noget, køber også andet end CD'er her, ikke også? Det er jo også souvenirting. Det og er det. Ting. Blandt andet et kæmpe hit, der har været det i lang stykke tid. Den kan du få lov at lege med. Det er jo lille Elvis. Det er lille Elvis. Det er jo en tro kopi af vores statue, vi har til at stå uden for Memphis Mansion. Den, vi har derude udenfor, det er original størrelse. Ham der, han er lidt mindre. Men ellers er den simpelthen lavet fuldstændig ligesom statuen. Og det er jo ham her, skotten, der hedder Chris Rattray, der har lavet designet den. Eller hvad hedder det? Skulpteret den? Modelleret den. Modelleret den, ja. En sjov ting, jeg havde ikke mødt Chris her. En dag så kom der en skotte og spurgte, om jeg havde nogle modeller. Og jeg viste ham nogle modeller af nogle huse og biler, som Elvis havde, og så viser jeg ham den der, og jeg står jo og snakker løs, og han siger, det ved jeg godt, det er mig, der har lavet den. Jeg siger, undskyld. Og så, hvad sagde du? Det er mig, der har lavet den. Og så sagde han, har du en statue? Nej, det havde han ikke. Og så fik han en med, og satte sig ind i vores restaurantafdeling. Og så var jeg jo inde og spørge pigerne derinde, hvordan reagerer han? Er han sur? Eller, for han sad bare og stirrede på den. Så sagde de, nej, han er simpelthen så glad for, at de har fået detaljerne med. Så han var meget stolt over, at den var blevet lavet, den der. Ja. Så det er det, som den kan de godt lide at tage med hjem og have stået. Der er mange, der køber den der.
Så, så kan det jo være, nu er det jo ved at være henne imod i sommerperioden, og så skal man jo se, hvor varm Elvis er, eller hvad, man kan jo tage temperaturen. Hvor varm Elvis er, han må være temmelig kold nu, faktisk. Forhåbentlig. Men der er simpelthen lavet det her så termometer med Elvis, og så kan man lige se, hvor varmt der er. Okay, så kan man købe det med hjemme også. Så er det simpelthen, det er også sådan en ting, der går. Er det noget almindelige mennesker køber også, eller er det mest noget fans, der køber sådan noget her? Nej, det er nok mere almindelige mennesker. Nå. Fans, de der skal have de fede, sjove Elvis-ting, de kunne finde på at købe sådan en her. Fordi der er... Køb en LP. Det er LP'erne. De er jo udgået for mange år siden. Kan man stadig købe det? Jamen, de har jo hele tiden været der lidt, men man kan jo sige, de har slået igennem igen. Vi sælger rigtig mange vinylplader. Og det her, det er jo så en af de nye udgivelser, for de bliver stadigvæk udgivet. Og sådan en som den her. Det er jo alle de her optagelser, Elvis lavede i sine unge dage, på noget, der hedder Louisiana Hayride, hvor han optrådte hver weekend faktisk. Og der blev samlet alle de forskellige numre, som han spillede. Og alle de her fans, de står selvfølgelig og kigger efter, er de her nu. Og så opdager man lige pludselig, hov for søren, der er et nummer, jeg aldrig har hørt før. Der er lavet et nyt, det hedder det, ikke? Der er fundet et nummer, som folk har vidst eksisterede, men ikke har hørt før. Det hedder Little Mama. Ikke at forveksle med That's Alright Mama, men Little Mama. Og den kan man simpelthen købe sig på vinyl i dag. Og den har ikke været ude på CD før, eller hvad? Det har den ikke. Så det er jo sådan en ting, som mange af de her fans, de køber, og synes er en dejlig ting. Så køber de også andre sager. Det er ikke kun Elvis hardcore fans, det er også almindelige fans, der falder over Elvis' smykker. Hvad er det med Elvis og de her smykker? Fordi ja, han har jo designet det smykke, ved jeg jo, som du har rundt om halsen der, ikke? Ja. Men hvad er det med Elvis og smykker? Designede han også andre smykker, eller? Han brugte rigtig meget at gå med smykker, men han designede ikke mere end den her ene, Taking Care of Business, der måske er den mest kendte i dag. Ja. Mest berømte. Jo, den vender rigtigt. Ja, for det var Priscilla og Joe Esposito's kone, der lavede Tender Loving Care. Ja. Korrekt. Ja. Men Elvis, han fik sådan en fast juveler, en fast leverandør, og han hed Lowell Hayes, og Lowell Hayes, han sad og designede mange smykker, og så havde den simpelthen med. Lavede han specielt til Elvis, eller var det... Ja, det tror jeg faktisk, han gjorde. Ja, fordi Elvis var jo sådan lidt specielt. De der lange smykker og sådan ting, ja, var ikke noget, så mange nye mennesker gik med dengang, vel? Nej, Elvis, han var, det, man kan jo sige, han havde det her bling-bling, før det blev moderne. Men han lavede nogle smykker, og så kunne han finde på at tage med Elvis på en turné med sin store kuffert. Og når Elvis lige havde tid, så åbnede Lowell Hayes kufferten. Og så kunne han ellers stå som i en slikbutik og sige, en af dem, og en af dem, og hvor meget, hvad har jeg nu? Og så tog han Elvis og alle de her mange smykker på, ringe og halskæder og armbånd. Og Lowell Hayes, han har nok synes, det var fantastisk. Og jeg ved jo faktisk, at jeg tilføjer, jeg har jo snakket med nogle af de der medlemmer, blandt andet Clint D. Harden, der fortalte, at nogle gange, når Hayes han åbnede en stor kuffert, så kunne Elvis altså også godt finde på at dele ud af dem til musikeren, der var til stede den dag. Det er jo lige før, han sagde, I går bare selv i kassen. Ja. Et smykke, der har en historie som den, det er den her ring. Og det er en guldring med masser af sten i. Og den hedder også Gold Nugget Crystal Ring. Det var en Elvis, han fik af Lowell Hayes, og så brugte han den i sag 75. Og til en koncert i 75, der går Elvis ind på scenen, og han tager jo gitaren med, og han står og spiller. Og så får han øjenkontakt med en mand nede i publikum. Og beslutter sig, at den der guitar, den skal manden have. Hvorfor, det ved jeg faktisk ikke. Men da han kaster gitaren ned til manden, så er der en anden, der får fat i den. Og det irriterer jo nok Elvis lidt. Så senere i koncerten, så inviterer han manden op til scenen. Eller op på scenen måske. Og bare op til kanten. Og giver ham hånden. Og propper den her ring i hånden på ham. Og Elvis, han sagde jo bagefter, nå, der røg $16,000 mere med et smil på. Og det er jo bare en af de mange gestus, han gjorde. Man kunne, det er næsten som at være med i et lotteri. Man betaler $8 for at komme til koncerten med Elvis, og så kommer hjem med $16,000. Det er sgu da meget god forretning. Og det var prisen dengang i 1975. Ja. Vi skal lige sige en ting. De der, det er jo ikke smykker, som har tilhørt Elvis. Nej. Det her, det er jo faktisk smykker, som I sælger i butikken. Det er det nemlig. Og at de er lavet af den samme mand, er det korrekt forstået? Yes. Det er simpelthen Lowell Hayes. Han får stadig. Han laver stadig de her smykker. Ja. Og vi køber så smykkerne ved ham.
Den her er måske den mest populære. Den hedder TCB. Taking Care of Business. Den er også købt ja, og den er simpelthen lavet i samme støbeform, som den Elvis han fik lavet. De smykker, han skulle bruge af de her. Det er et smykke, som Elvis han får designet. Han tegner det faktisk selv. Og får lavet en håndfuld af de her halskæder. Dem deler han ud til venner og bekendte. Og musikere og familiemedlemmer. Og jeg synes, det er lidt fantastisk. Man kommer på en billig måde kommer man tæt på Elvis ved at have den her. Mm. Er det sådan noget, man kan betale for penge? Er det ægte ja. Guld alt sammen, eller ja, er der sølv i også? Det er alt sammen guldbelagt. Det er en sølvart, og så er det blevet en guldbelagt. Fordi ellers har man jo ikke råd til at betale sådan en smyk for mig. Nej, sådan en, den koster jo nok måske 10-15.000 i guld. Og her der slipper du for omkring 600 kroner. Så det kan de fleste overkomme. Og hvor længe holder den der guldplade? Er det noget, der holder flere år, eller er det noget, der det begynder... Det kan den sagtens. Ja. Altså, hvis man går rundt med den hver dag og sveder, som jeg gør, så vil jeg jo nok gå ned til guldsmeden og få lagt et nyt lag tynd guld på om et par år. Men hvis man bruger den sådan til fest og sjov, så kan den jo holde resten af dit liv. Den kan den. Ja. Fantastisk. Og er det noget, der har stor interesse for at købe smykker? Ja. Og gå rundt med de her smykker, som jo er, altså uden at genere Elvis overhovedet, så er det jo sådan lidt 70'er-agtigt, ikke? Det altså, er det. Det, er jo... det kan han jo ikke gøre for. Det var da han ledede dig. Det var da han ledede jo. Men altså, det er stadigvæk, hvad kalder man det, nostalgi jo. Det er det. At have de her smykker på, og man skal nok ikke regne med, at der er nogle af vennerne, der går med de smykker. Og specielt ikke den der ring med alle de der knitrende stjerner på. Nej, den er måske voldsom at gå rundt med, som når man skal ud og feje i haven. Men det er jo også at vise, måske, i hvert fald over for andre Elvis-fans, hov se, jeg er også med. Og man går rundt med en t-shirt, hvor der står Elvis på, eller man går med et af hans smykker. Det er jo et eller andet sted ligegyldigt. Ja. Det er jo et eller andet at vise, hvor man kommer fra. Ja. Og inden vi slutter, vi begynder at nærme os inde på vores snak her. Og det er skønt, du kom ind og fortalte lidt om dit eget liv med Elvis og dit arbejde. Hvad spørgsmål bliver du ofte stillet af folk her på Memphis Mansion, når der er en, der spørger dig om et eller andet? Er der et eller andet, der går igen? Ja, om han er død. Det tror jeg, det er det, der kommer oftest. Og så siger jeg, det håber jeg, fordi de begravede ham. Så jeg håber, at han er død. Men det er sikkert, at han er død. Når man bare tænker på dem, der gik forbi hans åbne kiste. Det var mange, mange tusind, der kom ind forbi. Og de var i hvert fald ikke i tvivl om, at det var Elvis, der lå der. Men det er også, nogle gange det er også godt at dø. Det er godt for karrieren at dø. Tror du, det redder Elvis' karriere at dø? Nej, men han har i hvert fald solgt helt vanvittigt mange plader efter hans død. Ja. Som han nok ikke havde solgt, hvis han var i live. Men må det ikke, han havde foretrukket at være i live? Jo. Og tjent de færre penge? Jeg vil hellere have, at han var her inden. Men altså, det er der ikke noget at gøre ved i dag. Nej. Og udover Elvis, hvem lytter du så selv til af andre spændende kunstnere? Det gør jo selvfølgelig også fra tiden rockabilly og rock'n'roll, Jerry Lee Lewis og Carl Perkins og Cash. Men det kan også være Led Zeppelin og The Doors. Det er hele vejen rundt. Der findes ikke dårlig musik. Der findes kun dårlig smag. Men jeg synes, alt musik er godt, hvis det er lavet godt. Så der er jeg ikke kritisk. Og hvad siger dine venner til din passion for Elvis? De ved det godt. Det er ikke alle sammen, der har hoppet med på. Men jeg har altid sagt, hvis man ikke kan lide Elvis, så bare fordi man ikke har hørt det rigtige nummer endnu. For der er så mange at vælge imellem. Og alle, de kan jo se, at manden var fantastisk dygtig. Og han havde karisma og charme, og han kunne levere varen. Karisma, charme, selvtid og lækkert hår. Hele æsken. Han havde det hele, simpelthen. Ja. Dermed er vi nået frem til vejs ende, René. Jo. Tak, fordi du havde tid til at komme ind og fortælle. Selv tak. Og dermed vil jeg sige tusind tak for i dag. Jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles I guess still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you.